Far, mor og Danparks. En fælles oplevelse året rundt. På Søhøjlandet eller Rønbjerg er det jer, der bestemmer farten. Hvad enten I er til tropiske vandland eller en tur ned ad skibakken. Vi tager også af børnene, mens I bliver forkælet i Rønbjerg Wellness. Så tag på eventyr med Far, mor og Danparks.